Perfect. Perfect. Modstanderne ad. Og den her tidlige scoring, den burde jo selvfølgelig indgivet en form for ro, så man får gang i det der gode spil, som man så gerne vil stå for i en kvalifikationsfase. 4-0 er blevet hentet, men det er så svært at se, hvad Montenegro skulle komme op med, der skulle forandre den her kamp radikalt.